Hej Marianne. Jeg har valgt at vælge den opgave, der hedder gør rede for vektorproduktet af vektorer i rummet og bevise, at vektoren vektor A kryds med vektor B er vinkelret på både vektor A og vektor B. Derfor så vil jeg gerne starte med at definere, hvad vektorproduktet det er. Og vektorproduktet mellem vektor A og vektor B, det er givet ved den numeriske værdi af A2, B2, A3, B3 som første koordinat, og A3, B3, A1, B1 som anden vektor, og A1, B1, A2, B2 som tredje vektor. Og det man finder ved det her, det er en normal vektor. Og måden man regner det her ud på, hvilket man ikke kan se for det her, det er ved, at man siger A2 gange B3 minus A3 gange B2, og så hedder den A3 B1 minus A1 B3 og A1 B2 minus A2 B1. Og som sagt, så finder man en normal vektor til planen ved at udregne krydsproduktet af vektor A og vektor B. Men hvis nu det er sådan, at krydsproduktet det giver en nulvektor, så betyder det, at vektor A og vektor B de er parallelle. Det vil sige, at hvis nulvektor, så er A parallel med vektor B. Okay. Og hvis man laver en geometrisk fortolkning af vektor A krydset med vektor B, så har man, hvis man har en vektor B her, og man har en vektor A her, så har vi at vektor A og vektor B, og så krydsproduktet af A og B, det går ud af tavlen. Hvorimod, hvis nu vi har, at vektor A ligger her, og vektor B ligger her, så har vi i stedet, at vektor A og vektor B, og så går krydsproduktet af vektor A og vektor B, det går ind mod tavlen. Det vil sige, at der er to mulige retninger for normalvektoren på planen. Ja, og så vil jeg gerne bevise, at krydsproduktet af vektor A og vektor B, det i virkeligheden er vinkelret med både vektor A og vektor B. Jeg vil vise, at krydsproduktet af A og B er vinkelret på vektor A. Først og fremmest, fordi at der gælder det samme for vektor A, som der gør for vektor B, så vi viser det kun for vektor A. Det her, det er det samme som at sige, at vektor A krydset med vektor B, prikket med vektor A, at det er lige med 0. Derfor prøver vi at gøre det. Så vi har, at vektor A, den hedder A1, A2, O, A3, og så har vi, at vektorproduktet, det er det her. Det orker jeg ikke skrive op igen. Det er rigtig langt. Så derfor så prøver vi at tage skalarproduktet af de to sammen, og det giver, at 0 er lige med A1 gange A2 B3 minus A3 B2 plus A2 gange, den hedder så A3 B1 minus A1 B3 plus A3 gange A1 B2 minus A2 B1. Og så prøver vi at reducere udtrykket, og så giver det, at 0 er lige med A1, A2, B3
3 minus A1, A3, B2 plus A2, A3, B1 minus A2, A1, B3 plus A3, A1, B2 minus A3, A2, B1. Og hvis vi så kigger på de forskellige led, så kan vi se, at der her står A1, A2, B3, hvilket der også er i den her. Også fra, at den her den har et negativt fortegn, og den her har et positivt. Så det vil sige, at de går ud med hinanden. Og det samme gælder for A1, A3, B2, som ligger her også. Så de to, de går også ud med hinanden. Og de sidste to led, de har også de samme, så de går også ud med hinanden. Og derfor så giver 0 lige med 0. Og så er det bevist, at vektor A, og så, hvilket også gælder for vektor B, derfor er vinkelret på krydsproduktet af vektor A og vektor B. Godt så. Og når man kan bruge det til at finde det der normalvektor, man finder ved at udregne krydsproduktet, det er for eksempel at finde planens ligning, hvilket kan være meget godt at gøre. Så ved planens ligning, der skal vi bare bruge et punkt, som hedder x0, y0, z0, og så skal vi bruge normalvektoren, som vi finder, som hedder ABC. Og så derfra, så kan man finde planens ligning, som hedder A gange x minus x0 plus b gange y minus y0 plus c gange z minus z0 er lige med 0. Så det vil sige, at med vektorproduktet, så kan man finde en normal vektor, som kan hjælpe en med at finde planens ligning. Og det er smart. Super.